de onde, de har slippet fri fra, ja. I er kommet for at stoppe os. Det får I ikke lov til. Det er nok for at se, hva'? Åh nej, åh nej, åh nej. Er du død? Åh nej, hvis jeg ikke siger, du er død. Nej, hun er død! Åh nej, åh nej. Er du død? Er du død? Nej, nej, de er døde! Men hvad? Det er liv! Men hvad? Hvordan er I liv? Kom i liv! Ja! Hvor er de onde henne? Fundet! Vi fandt jer! Okay, godt liv. Du fik den ene. Men husk, der er jo altid den anden.